Dark Concealer. Nu vil jeg så godt med en concealer. Hey, snakker du engelsk? Jeg er sådan en mandtag. Ej, hej, gruppen. Overvej, så havde jeg. Ja, jeg snakker et arbejdsplads. Laver du en YouTube-video? Hej, girl. Hej, girl. Åh, oh, jeg har sådan en kjole på. Okay. Du er jogging til mig. Ja, jeg til gala. Okay. Big purr, big purr. Og blæser. Ready for a gala. Oh. Vi skal til gala i dag, og vi er lige hos Nark. Nico lige nu. Bagefter så skal vi til middag, og så skal vi til gala, og så after bagefter. Så party with, så after, så din mor. Jeg tror Loki ikke er kommet til at vlogge en skid. Men jeg vil virkelig prøve. Jeg er der fri bare til after. Eller så luk din telefon. Er I sådan spændt eller sådan nervøs eller hvordan har I det? Jeg glæder mig, Loki. Jeg glæder mig meget, men jeg har meget nerver. Jeg har nerver for Lange. Vi skal straight up danse Lange. Jeg føler også lidt, at gala er sådan en ret stor ting på vores skole. Det er den jo overhovedet ikke på den skole. Jeg går hun bare der. Altså gala for langt. Ja, ja. Sådan i oktober. Ja. Nej, den er ikke god late, fordi jeg tror ikke, at det var ikke overvej i oktober. Er kjole på, at du dø. Jeg er koldt, man er ikke brun, man ser godt ud, man er ikke fregner. Nej, man er ikke fregner. I can't go out of again, if I don't want freckles. I'm gonna make fake freckles. Det føler du også snakker om. Det har du faktisk snakket om. Det har vi jo gjort. Var det ikke det, vi prøvede, hvor du så hoppede i vandet, fordi du var sådan... Det var sådan noget med, at vi lige var nabe. På min terrasse, så prøvede jeg den her spraytan op. Efter vi havde taget på, vi løb ned i havet, og så hoppede bare i. Vi var bange for, at den havde siddet fast. Så mødte vi så også din stepmom. Det var faktisk bare to æbber, der kom på det. Også fordi jeg havde ikke været ben, så det var så hurtigt. Nej, hvor meget lægger I mærke til det der? Jeg havde ikke lægget mig til at komme til det. Brugte mærke til noget? Nå, ej. Jeg havde ikke set det før nu. Okay, for jeg er lige gået i panik. Pigerne Lindes, hun skal arbejde i morgen, så hun skal sådan op klokken hvad? 7. Mød mig på lavgørelse, ikke? Ja. Hun bor der. Du kunne faktisk bo der, hvis du gad. Man kan lave pizza derovre, sådan noget sådan ret fedt. Pizza? Jamen, der er køkken, og der er alt muligt. Der er kontor, altså det er jo et nyt hjem. Så kan okay, jo kun at sørge lidt. Jeg overvejede virkelig godt sådan blå glimmer over øjnene, men så sådan, jeg havde det ikke. Så kan du ikke. Nej, så der var ikke så meget der at overveje, om det er sådan noget, de tænker mig. Og jeg skal vildt det her stille der på. Nej, jeg kan se, hvordan ser din hæle? Min hæle? Hvorfor er ikke nogen sandaler, girl? Har I taget sneakers eller birkenstock? Hvor er det taget birkenstock på? Jeg var lige ved at tage birkenstock, og så var jeg sådan, nej. Ej, jeg føler slet ikke birkenstock. Nej, det er lige, og det er slet ikke. Nej, så tænkte jeg sådan, det kan jeg ikke. Det er flot. Jeg bare skal tage mine. Nej, det er fedt. Nej, men det er tænker jeg for meget over det der? Ja, det gør altså, jeg kan se det her på. Ej, jeg elsker altså dit hår. Jeg ved, at det er skam, men jeg elsker det. Nej, tak. Hvorfor blev du skamet? Jeg havde booket på hjemmesiden, ikke? Og jeg var sådan, jeg vil gerne farve os, men jeg kunne give 30 millioner. Og så var det sådan 1800, så tænkte jeg sådan, okay, ved du hvad, jeg skal optage til gala, og sådan, ved du hvad, jeg vil gerne give 1800. Og så skal jeg betale, og så var sådan 2500. Hvad? Ja. Nej. Jo. Og så var jeg sådan der, og så siger hun, det er fordi, dit hår var lidt tørt, så jeg gav lige en tone. Ja, det må hun ikke. Og så var jeg sådan, det har jeg ikke bedt om. Det må hun ikke. Nej. Okay. Nej, men det må hun ikke. Jeg stod bare der sådan en lille ydmyg barn. Men hvorfor er det også, det skal koste pisse meget? Ja. Money is it. Kender jeg ikke navn. Sygt. Kender du mig? Blå på brugen, hvad får du mig? Fufu. Fifi. Jeg er på Bahamas. What the fuck? Det er kun Linda, der har sådan her. So guys, now I'm using this bitch. Okay, right. Oh, f***. Den er ikke i fokus. Nu er jeg professional. Give me brow. Brow center. 24 brow center. Med Linda. Det er en meme, den her. Der er tyggegummi og nøgler, og der var sådan en mascara. Det griner. Er der make-up? Lol, jeg har også den her. Oh my god. I Loki soulmates. Ja, vi er her. Ja. Nej. Er det fordi, at det her er min, og så har jeg lagt den her ned? Har man den? Nej, det er mig, der har gjort det. Ej, hun har den også. Ej, hun har den også. Ja, det vil jeg ikke finde ud af, at det er skudt selskab. Der sned jeg dig. Der fik jeg dig. Jeg ramte dig lige med et eller andet. Så prøv at vække op på ryggen, så er det ikke min skæde. Der blev jeg sur. Jeg dækker lidt på. Jeg fik ikke lige talt med Gud og aftalt det. Er du så, hvad det er? No. Big purr. Væk. Væk, purr. Er lidt miau. Væk. Vi venter på taxa, og vi er lige ved til middag. Vi nåede at sætte os i 30 sekunder, og så kommer der bare drengene ind ad døren. Jeg sad sådan her og skovlede med yes, same. Jeg fik overhovedet ikke vlogget middagen, fordi så kommer drengene bare ind, inden jeg fucking nåede at sætte mig. Men det var griner. Men det var vi venter på taxaer nu. Alle taxaerne kommer ud til en morgen. Anna, hvis du sådan, hold op. Ja, jeg glemte min sko. Jeg ved ikke hvor. Jeg ved simpelthen ikke hvor. Jeg tror, jeg må snakke. Jeg er ikke sikker. Good. Oj, man misser. Sød kat. Er vi sikre på, at taxaen kommer? Alle er kørt. Det er nemlig faktisk også. Og vores fødder lyder. Jeg sætter mig ned. Jeg sætter mig helt ned. Åh, jeg har spillet på benersaft med min kjole. Er det den her? Så det musik? Jeg støtter musik. Kan vi gøre det? Vi skal gøre noget. Stop det den. Hella! Hella, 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 Hella. Ja, tyggegummi. Ja, han er på! Stop, han er i godt humør. Hej. For more for real. For more for real. Alle fyre har noget smart at sige. Nej. Yeah.
What the f***? Heating up. Oh, oh, you. And I can put you in. Vi har været en time, jeg har været på det toilet, lige siden jeg kom.